God aften. Jeg har været Lidl og købt flæskesvær og sådan noget. Så synes du, det er en god dag også til at lave en skål flæskesvær. Men det her er en Netflix-video, tror jeg det er. Og jeg mangler lige et kvarter af episode 7. Så 8, den vil jeg lige glo, mens jeg ser flæskesvær. Jeg siger, jeg har sagt mange gange, jeg ikke ved, hvad det handler om. Jeg har jo siddet og kigget på, men jeg kan godt se, det handler om et plot, eller en premierminister, der skal myrdes. Den spanske premierminister. Så er der nogle højreorienterede, nogle mænd, og så er hun dame. Der er alt muligt rodet, og derfor så har jeg stået af handlinger nu. Jeg har set mange, rigtig mange af de serier her. Så jeg ved bare, at jeg bare går videre til næste, og den næste, den handler om noget andet gakket, tosset ting. Et eller andet fantasiunivers. Jeg gider ikke at gå dybere ind i det, for jeg bruger det som underholdning også. Jeg synes, de er flot, mange af de serier. Jeg gider ikke at sidde og filosofere dybt over, hvad det handler om. Jeg forstod så en lang del, jeg kan godt forstå nu lidt, at man handler om, at de skal redde et attentat mod ham, der premierministeren. Men den har handlet om alt muligt andet i mellemtiden, som jeg ikke forstår så meget af. Men nu vil jeg gå ud og lave en skål flæskesvær.